Hej Jonas. Som et led i vores dialog om mandens seksualitet, så vil jeg læse et afsnit fra bogen her, Den Maskuline Mystik af Eske Holm. Det er en bog, jeg har fået af min mor. Den er fra 75 og fra forlaget Rhodos. Så det er selvfølgelig en bog, der bærer præg af 70'ernes debat om kønsroller, og også er præget af den socialisme, der var dengang. Men det er også en rigtig klog bog. Noget af det klogeste, jeg nogensinde har læst faktisk. Der er et afsnit på side 21, der hedder Mænds, samvær, det kollektive forræderi. Det vil jeg prøve at læse for dig. Og afsnittet er faktisk på, hvad er det? 6 sider, så må ikke, jeg ved sgu ikke, hvad det tager. 10 minutter. Bare lige så du ved, at det tager lidt tid. Ja. Mænds, samvær, det kollektive forræderi. Anelser om forræderi mod den maskuline psyke bliver bekræftet af de mænd, for hvem det ordinære mands samvær har været en kollektiv parodi på hans individuelle oplevelser. Intet sted forråder manden sig selv så groft, som i de vedtagne samværsformer mellem drenge. I de tidlige drengeår, før puberteten, opleves kvinden ofte som et begreb. Det er det kvindelige, man er optaget af, og det kvindelige kan have en repræsentant, ofte en lidt mere moden pige, som selvfølgelig for sin del er optaget af drenge, der er ældre. Drenge kan opleve kollektive forelskelser, hvor de i ly af fællesskabet er lidt modigere med at give sig til kende. Ved siden af kan de dyrke en bestemt pige som deres egen, og med stor lidenskab lade som ingenting. Drengen finder en vis identitet i det kollektive. Ja, det er nok mere en tryghed. Og her skal jeg lige sige, at Eske han bruger mange parenteser. Jeg har næsten lyst til at gøre sådan, når han laver parentes. Men det er en del af det her intensive noteapparat, der prægede 70'erne. Men for at fortsætte sætningen. I projekterne, man laver sammen, og det fælles sprog. Fra denne skråsikkerhed ryger drengen med en vågnende kønsmodenhed hovedkuls ind i mødet med pigen. Og ikke alene i en bestemt pige, men et bestemt menneske. Et andet menneske. Noget drengen sikkert ofte overser i den spændende seksuelle proces. Det på en gang dragende og skræmmende fremmedartede gør drengen usikker. Og den usikkerhed er han helt alene om. Den kan ikke kommunikeres i det gamle fællesskab. Men det er ikke alene dette, der gør ham ængstelig. Det er også det faktum, at han nu skal bevise en identitet uden gruppens rygstød. Han må være en person. Hvorom alting er, så får denne ængstelse, som ikke kan formuleres eller kommunikeres videre, ofte et kynisk udtryk. Den får i hvert fald et kynisk sprog. Foragten for det, som forårsager ængstelsen, pigen, er naturligvis en slags selvbeskyttelse. Dels ufarliggør man objektet. Allerede på dette trin indfinder sig bevidst objektmotivet. Dels kan sproget bruges til at opretholde forbindelsen med det gamle fællesskab. Man kan finde disse primitive mekanikker i næsten alle former for racediskrimination. Det kyniske sprog ytrer sig forskelligt fra miljø til miljø, og det kan enten gå på en konkret diskriminering af pigers sprog, eller deres lugte, kønsdele osv. Eller det kan være en form, som gør det komplet umuligt for piger at begå sig. Enten er de seksuelt villige, og så er de billige, altså for nemme og allemands. Eller også er de det modsatte, og dermed frigide, kort sagt. Jeg hørte engang 2 15-års drenge diskutere en pige. Den ene ytrede sin bekymring for pigen. Han sagde, at hun fandme var inde på et helt galt spor, kun interesseret i tøj og drenge. Det er ikke vanskeligt at forestille sig, hvordan hans bekymring havde formet sig, hvis pigen ikke var interesseret i nogen af delene. Uden egentlig at vide, hvad en pige er, har drengen i fællesskabet
en helbefaren jargon om kønslivet. I denne jargon boller han hendes sønner sammen efter behag, eget behag. Hendes behag er indtil videre hans, eller også helt uden betydning. Medmindre drengen er specielt heldig i sine første erotiske møder, hvor det at bolle dem sønner sammen helt falder bort, fordi det der sker er så radikalt nyt og hengivent, så er den almindelige oplevelse af den første erotik fuld af forfjamskethed, usikkerhed og spændt venten på det underfulde. Kort sagt, umandigt. Hvis det skal sammenlignes med stilen og tonen i det maskuline fællesskab. Hvis man kommunikerer disse oplevelser, som altså er væsensforskellige fra forestillingen om den, så er fællesskabet i fare. Ensomhedsfornemmelse indfinder sig ofte, og drengen, nu manden, gennemlever sin første identitetskrise. Den første, der rammes af denne konflikt, følger af pigen, fordi det ofte er her hævnen over ensomheden og utrygheden rammer. Og vel at mærke uden at pigen, nu kvinden, får skygge af chance for at få besked om, hvad der foregår. Hun forstår ikke processen. Hendes adfærd bliver derfor mystisk, også for hende selv. Og opsnapper hun noget af jargonen, føler hun sig fremmedgjort, og i værste fald seksuelt frastødt. Den føromtalte umandighed føler drengen som et tab af magt og suverænitet. Man kunne fristes til at tro, at herredømmet, det vil sige magten, og suveræniteten, er begreber af instinktiv oplevelse, oprindelse. Siden han reagerer så prompte, når han trues. På den anden side ved vi så lidt om natur, når vi taler om maskulint og feminint, at vi måske indtil videre må betragte disse ting mere som reflekser på en tradition, end som grundstrukturer i psyken, og vel at mærke en tradition skabt af mænd. I 1775 sagde en mand ved navn Thomas Paine om kvinder, at de var robbed of freedom and will by the laws, the slaves of opinion. Måske intet anende om, at det med samme ret kunne være gældende for mændene. Opinionsslaveriet er mandens skæbne i et mandssamfund. Men han altså ikke det bevidst på samme måde som kvinden, for intuitivt og overfladisk opleves dette meningsdannende tyranni som en fordel både socialt og politisk. For at resumere det foregående, så mener jeg altså ikke, der kan være tvivl om, at mandens identitet i det væsentlige stilles på prøve, eller skal forme sig i mødet med kvinden. Og dette kan med selvfølge udvides til homoseksuelle møder, for det jeg egentlig taler om er hans erotiske møde med et andet menneske, et menneske uden for det oprindelige kollektiv. Sammen med denne identificeringsproces hænger en hel række sociale og institutionelle biting, hvor blandt andet oprør mod forældre, fader- og moderbindinger osv. indgår som faste psykologiske modeller. Jeg kalder Ødipuskompleks og lignende for biprocesser, ikke for at være nedladende over for psykologien, men fordi de efter min mening er biprodukter af social og moralsk oprindelse, mere end primære biologiske fakta. Og for at fortsætte resuméet. Manden føler altså utryghed ved at forlade kollektivet, hvor forløjet den var, og denne utryghed kan vende sig til foragt for utryghedens objekt, pigen. Som en ikke uvæsentlig parentes opstår utrygheden blandt andet, fordi vores kultur ikke gør det muligt for det enkelte menneske seksuelt at møde andre mennesker på et rimeligt tidspunkt. Det vil sige, på det tidspunkt, hvor trangen melder sig. Der er strenge regler for, hvornår erotik må udfolde sig frit. For eksempel konstaterer Wilhelm Reich, at pubertetsproblematik ikke er biologisk bestemt, men socialt. Det er der masser af bevis for i samfund, som er uden seksuelle tabuer.
Og her henviser han til noget tekst om nogen, der hedder Trobrianterne af både Malinowski og Reich. Der findes et helt univers af uafprøvet erotik, et sprog om seksualitet og et fællesskab i holdning til det modsatte køn, længe inden det enkelte menneske har oplevet at møde et andet på netop dette område. Når disse afstande bliver store, forstørres socialt og moralsk, er tærsklerne selvsagt mere markante, og overskridelsen af dem ofte forbundet med kriser. Kriser, som naturligt går mere på de sociale og moralske institutioner, end på de direkte implicerede parter. Først da bliver eventuelt moderen og faderen impliceret i drengens og pigens seksuelle oplevelser. Det er en sætning, står det der hænger, synes jeg. Af en eller anden sindsforvirret grund betragtes det som mandigt at kunne beherske sine følelser. Selvfølgelig er dette mandighedsbegreb i forfald, men kun undtagelsesvist og i visse miljøer og sammenhænge. I hvert fald ligger det nok dybt hos de fleste forældre, helt instinktivt at censurere drengebørnenes følelsesudtryk, når de tager form af gråd, latter og andre ekstreme udtryk. Man lægger en dæmper på, for måske et sekund efter at ærge sig over det. Det er den lille tvangsregulering. Men lykkes det forældrene at bekæmpe den lille censurering, så kan man være helt sikker på, at børnene selv er optaget af, hvem der er grædt og hvem der kunne beherske sig. Ikke være bange eller nervøs osv. På mig selv gjorde det voldsomt indtryk, da min geografilærer fortalte om den ekstreme mandighed hos spartanerne, tror jeg det var. Vagt husker jeg noget med en dreng, som havde stjålet et dyr og gemt det under sin skjorte, mens han hårdnakket benægtede sin forbrydelse, åd dyret af hans kød. Ikke en trækning gik over hans ansigt. Med smerteudtrykket således også med udtrykket for lykke eller lyst. Det kollektive forræderi er en del af kammeratskabet. Det bliver en måde at kommunikere på, og til sidst en del af mandens væsen. Den canadiske digter Leonard Cohen beskriver noget af dette fællesskab i en dialog i bogen The Favorite Game. Han gør den underfundig. Mandestoltheden skinner dog igennem humoren. Do you know one of the reasons why I want her? I know the main reason. You're wrong, Krantz. It's because she lives one street away from me. She belongs to me for the same reason the park does. You're a very sick boy. A minute later, Krantz said, "These people are half right about you. Bruman, you're an emotional imperialist." Imperialist. You thought about that for a long time, didn't you? It's good. Lidt dårlig betoning til sidst. Okay. Det var en lille dialog. Mandschauvinisme, har her fået et mere lyrisk navn. Følelsesimperialisme. Og der skal en stærk og tålmodig kvinde til for at nedbryde fordomme, der allerede er lavet intellektuelt jargon på. Manden eller drengen ved godt det hele. Han er helgarderet og kan på en charmerende måde omgås sine egne mangler og dyder. Men det er et spørgsmål om dette faktum ændrer noget ved den kendsgerning, at han føler en territorial sexrettighed og har et besiddende forhold til objektet kvinde, sådan som han har det med sine øvrige enemærker, gaderne i kvarteret eller parken overfor. Når jeg tillægger mænds samværsformer så stor betydning, så er det fordi de fleste mænd er meget trofaste overfor dem. Specielt dem, som hører puberteten til. Det er ikke ment så ironisk, som det kan lyde. Mænd er trofaste mod gamle drengevenner og gamle vaner.
og har i det øvrigt generelt sagt svært ved som voksne at finde nye venner og nye vaner. Men trofastheden mod det gamle mandesamvær og dets former kan godt gå hen og blive latterlig. Når den voksne mand udtrykker lettelse og frivol glæde over at slippe hjemmefra, væk fra kællingen, konen, kællingen, madammen, som visesangeren Osvald Helmuth så rørende sang om. Måske er denne ølhunde-nostalgi og mandsjuvenisme en dansk specialitet. Det lever i hvert fald i bedste velgående i f.eks. tv-serien Huset på Christianshavn, som uanset hvor godt man kan sige om den, hvor meget godt man kan sige om den, er dybt reaktionær, hvad kønsroller angår. Det at drikke en bajer med gutterne er og bliver livets højdepunkt. Indtil den 15. bajer, det var vist kun den 5. der stod, hvor man bliver fuld og sentimental og længes efter mutters frikadeller. Hvis han eventuelt har siddet og forrådt sig selv og sin kvinde med, brugt af husholdningspenge, fordi han hele tiden skal give en omgang, så bruger han som en, der gerne en 5'er til et par blomster at tage med hjem. Han er stadig forelsket i mig, tænker konen. Lægger horoskoplæsningen, det er pjat, til side og varmer frikadellerne op igen. Når voksne mænd er sammen, er det ofte for at gentage drengeårenes samværsformer. De går til fodboldkampe sammen, tager sig et frikvarter nu og da, går på værtshus eller tager på fisketur. Så er der også de alvorlige sager. Forretningerne og forretningsfrokosterne og projektmageri af forskellige art. Måske opfinder de ting sammen, ligesom de gjorde det som drenge, da de lavede bomber og papirflyvere. De går også i krig sammen, eller laver motorcykelbander, der minder dem om den vildskab, de følte, når en sæbekassebil drønede ned ad vejen. Den gamle, kollektive tryghed genoplives. Og måske er det karakteristisk, at voksne mænds samvær handler om det, mens voksne kvinders mere og mere handler om at opfinde nye måder. Jeg tror ikke, at mange mænd taler om det at være mand, og om det mandssamfund, de har skabt. Måske taler de om det med en pige en gang imellem, men indbyrdes? Nej. Det er vist også sjældent, mænd taler om forelskelse og erotik, og om helt personlige oplevelser i den retning. Det gjorde man jo heller ikke som dreng. Og der skal en forfærdelig masse mod og vilje til at bryde den tradition som voksen. At blive intim på det plan minder nærmest om en kvindagtig betroelse. At man føler sig beskæmmet ved tanken om at komme en anden mand så nær. At tale åbent om sit følelsesliv er for mange mænd en tærskelsoverskridelse af dimensioner. Det minder ham sikkert om alle de gange, det ikke er blevet gjort. Et måske allerede langt liv, fuldt af fortielse og løgnagtighed, risikerer at blive rullet op. Og så kan manden som modforanstaltning arbejde lidt mere, producere sig mere eller drikke flere bajer, få stress og bande og svogle, eller blive indlagt og kaste skylden for sin skrøbelighed på den tid, vi lever i. Uden egentlig tanke for, at netop den tid, vi lever i, er en tid, som i sin uudholdelighed er hans eget værk. Mange gange kan man i ugepressen eller i billedbladene se artikler om mænd, der bukkede under for presset. Der er billeder af dem i sygesengen, og de taler om, at de nu endelig har fået den nødvendige pause til at tænke sig om i. Fører man dette billede ud i et større perspektiv, så skal hele samfundsmaskineriet kollapse, før der sker en egentlig ændring af tilstanden. Her kommer der lige en lang parentes om den revolution, som Eske Holm håber vil ske, og hans pessimisme i forhold til vores civilisation. Den springer jeg over. Når de før omtalte mænd i sygesengene får tænkepausen forærende,
i form af hjertelammelser og lignende. Og når de vil begynde på en frisk, så sker det oftest, at de genoptager deres arbejde, nu bare med foden på bremsen. Eller at de søger målbevidst tilbage til kernefamilien og forsøger at få tid til kone og børn. Rigtig snakke med konen om det hele. Men de der nedslidte mænd burde starte med en mandeklub og skide hul i de patriarkalske forpligtelser, de har forsømt. De kunne begynde med at finde nye måder for samvær mellem mænd. Ligesom der er klubber for mennesker, som mirakuløst har overlevet et eller andet, som enhver anden vil dø af. Tænk sådan en rigtig sluddergruppe af mænd. Et syn for guder og for gudinderne, som så småt har forladt dette stadium og nu handler. Nu kan jeg jo nemt i bare iver komme til at pisse så meget på mit eget køn, at læseren drager den konklusion, at jeg er mandehader. Hvis man for det første erstatter begrebet had med ærgelse, og i øvrigt betænker, at den pessimisme, jeg udtrykker, hviler på et optimistisk grundlag, vil det hele ikke blive slet så fortegnet, som det risikerer at blive. For eksempel finder jeg, at der i den omtalte trofasthed vedrørende mænds samvær og vaner med venner er meget positivt at hente. Sammenholdet er jo, eller kan være, noget fint. Og solidariteten mellem mænd måtte, på trods af hvad den mest bliver brugt til, kunne bruges til noget fantastisk, nyt og dejligt. Men de mænd, siger jeg straks sortladent, som vender sig for mandesolidariteten i sin vulgære form, de bliver nogle ensomme strejfere, og kan kun søge trøst i fællesskab med kvinden. De bliver måske ugleset af andre mænd, som en slags kvindesags opportunister. Eller de finder sig til rette med ensomheden, eller homoseksuel tosomhed. Men brodersolidariteten er jo, hvad kvinden har misundt og lavet en søsterlig parallel til, om end i en noget anden form. Håbet er så, at brodersolidariteten vil ændre karakter på den ene eller anden måde.